Jeg har valgt at læse datalogi, fordi jeg blev udsat for det som valgfag i gymnasiet, hvor vi prøvede at lave nogle hjemmesider og programmere lidt. Og så fandt jeg bare ud af, at jeg synes, det var helt vildt spændende, og det skulle jeg bare have mere af. Og så, ja, så valgte jeg så at søge ind på datalogi på uni for at prøve det. Altså, jeg var stadig ikke sådan, altså, jeg var sikker på, at jeg synes, det var spændende, men jeg var ikke sikker på, at studiet var noget for mig. Men så da jeg så kom ind på studiet og prøvede det, så var det bare helt vildt sjovt.